Nå, hvad er det, du vil? Nå, fortæl. Velkommen, gamle ven. Ved du, hvad dette er? Domino-rækker. Men hvad er meningen med dette? Når den første vælter, så vil resten følge. Dette vil kunne blive begyndelsen til en opløsning, som vil have de mest skæbnesvangre konsekvenser. Det er et symbolsk billede, en metafor, om man vil. Den første domino-brik repræsenterer det tippede Vietnam. Et land, som er præget af opdeling imellem det gode og det onde. Frihed og kommunismen. Vi kan ikke se passivt til og lade et land, som kun ønsker frihed og selvstændighed, falde til den kommunistiske knytnæve. Vietnam er et land, som grænser op til Laos, Kambodja, Thailand, Burma, Indien og endda Bangladesh. Hvis denne frygtindgydende handling vil finde sted, kan vi vinke farvel til den hårdt optjente verdensfred og byde velkommen til den uundgåelige 3. verdenskrig. En kamp vil falde mellem frihed og diktatur. Et slag, som vil afgøre Vestens fremtidige skæbne. Det er ingen hemmelighed, at atomvåben nu spiller en stor rolle i de globale verdensstridigheder, og mennesket har før så kynisk nok til at bruge disse våben til at tilintetgøre fjenden. Vi skal for alt i verden undgå denne konflikt. Og Vietnam på den ene side, roden til alt ondt og menneskets undergang. Men på den anden side, også nøglen til menneskehedens fortsatte velvære. Vi skal på ingen måde gå på kompromis med den røde djævel og underlægge os jerntæppet. Mennesket er født frit, og vi vil kæmpe for at besvare dette privilegium. Den røde mave bliver styret af hans dukkefører i Moskva og spreder deres røde gift til det øvrige Asien. Ho Chi Minh og hans Viet Minh er intet andet end værktøjer for den store kommunistiske maskine. En bulldozer, som kvaser alt på dens vej. Er det med USA imod kommunismen? Har vi Europas hjælp? Nej. England har sin egen koloni at tage sig af. Desværre. Nå, men vi ses du, gamle. Jeg håber, du vinder.